Hvordan har I det? Er der ikke nogen at snakke med af dem, der bor her? Men jeg er jo så meget friskere end de andre. Yvonne siger også, at du ikke spiser særlig meget, mor. Jeg er her jo for at passe på far. Ja, du er her for at passe på far, men du skal gøre noget, der gør dig glad. Jeg mødte en mand. Se, det er Erik, og her kalder vi ham for piloten. Jeg passer bare ikke ind her. Du er ved to. Betyder det egentlig noget? Om det betyder noget? Jamen, han gør mig så glad. Nej. Det er som om, jeg slet ikke har levet. Ikke før nu. Jeg har altid ønsket mig at komme til Paris. Fød dig med til Paris. Og hvad med far? Min far er jo forsvundet. Hvor ved du det fra? Lille, jeg elsker dig. Man vet ju aldrig hur livet kommer att gestalta sig. Nej, jeg går ikke derud. Jo, håll dig så hårt.